seamless ammetop med shapewear. 2-i-1 ammebh med eftergraviditetskorset. Mikrofiber med hukommelse virker som et super blødt stof til en behagelig bh-kop. Der kan udvides og sammentrækkes op til 2 kopstørrelser, når du ammer. Enhåndsåbningen er bløde, stærke stropper for maksimal komfort. Spændingen er fastere under bh-koppen for at give mere støtte. Specielt elastisk mikrofiber med shapewear komprimerer din mave for at hjælpe med at omarbejde silhuetten. Krydsspændingen i ryggen giver dig alt den støtte, du har brug for. Toppen er også meget diskret, da den dækker din mave efter fødslen, når du ammer offentligt.